Halløj og velkommen. Jeg starter lige med at sige, at hvis I gerne vil interagere, så skal det foregå i chatten, for der er ikke mulighed for at kommunikere via lyd. Så jeg kan måske slå det fra her. Det kan jeg faktisk. Det gør vi lige her. Yes. Okay, vi starter her. Jeg starter lige med at skrive velkommen her i chatten. Og hvis I har mod på det, så må I meget gerne også lige sige hej. Allerførst, velkommen til. Jeg hedder Saskia Carlsen, og jeg er familieterapeut. Og glæder mig rigtig meget til at holde det her lille webinar sammen med jer i dag. Jeg er familieterapeut privatpraktiserende i København. Og igennem de sidste 20 år, der har jeg arbejdet med børn og forældre og familier i alle mulige forskellige afskygninger i børns vilkår, og jeg har været i vuggestue som pædagog og på familiekrisecenter, og i forskellige afskygninger har jeg arbejdet med børn og familier, og nu sidder jeg her. Hej Karen, velkommen til. Jeg er selv mor, jeg har 3 børn, så jeg har selvfølgelig en ekstraordinær interesse i det her børn- og forældreskab. Hej Janet, det ved jeg sørme ikke, du skriver, jeg har ikke lyd eller billede. Er der andre, der mangler lyd og billede, så må I godt lige skrive det, fordi ellers tror jeg, det må være din computer måske, Janet. Jeg ved det ikke. Hej Lars, velkommen til. Fin lyd og billede her. Okay. Janet, jeg håber, du kan få det løst, og ellers så sender jeg et replay ud efter seminaret her, og så kan du se det på replay via mail. Hej Maj-Britt, velkommen til. Yes. Ej, hvor er det dejligt at se, der er så mange. Velkommen til. Nå, godt, det kommer også igennem. Og godt, Janet, nu virker det. Velkommen til. Og yes, hvor kom jeg til? Jo, som sagt, den lægger, så det vil sige, når I skriver til mig her på chatten, så går der en 15 sekunder før spørgsmål og så videre går igennem. Men jeg gør det bedste, jeg kan, når vi sidder her i forhold til at få svaret. I må endelig spørge, hvis der er noget, I har brug for at få uddybet for bedre at kunne forstå, og I må også gerne komme med nogle eksempler fra jeres egen hverdag. Selvfølgelig kort nok til det kan skrives ned, men jeg vil elske at interagere lidt mere, imens kurset her forløber. Og så, eller webinaret. Og så gør jeg det, når vi slutter, at jeg sender videoen ud på replay. Så både jer, der ikke kan se med nu, der har jeg fået nogle henvendelser, I får mulighed for at se det 48 timer efter, og til jer, der ser med, hvis der er noget, som I kunne have brug for at gå tilbage og høre igen, eller så er I også velkommen til at gøre det. Godt. Vi starter med at lære at spotte en sund og usund konflikt, og jeg har så taget 3 forskellige punkter med, som jeg vil præsentere jer for, som kan være en ret god indikator på, at en konflikt er på afveje, eller hvad vi skal sige, og noget vi skal have gjort noget andet ved, end det vi plejer. Godt Maria, og velkommen til. Og som sagt, du kan bare se resten på replay, men jeg er glad for, at du kan være med til 13:30. Okay, så man kan sige, at de 3 punkter, man kan dele en konflikt op i, det er det, vi kalder uforløste konflikter, altså der, hvor de samme konflikter bliver ved med at køre i ring. Det skal vi lidt ind i, og så er der noget i forhold til det her med altså adfærd og følelser, hvor er det, vi går til vores børn, når vi er i konflikt, og hvor skal vi starte med at møde dem, for overhovedet at kunne rykke noget ved deres adfærd. Det kommer vi lidt ind på. Jeg har et par eksempler. Og så er det det her med selvregulering hos den voksne ind i konflikten. Altså hvem er det, der har ansvaret for at samle op på en konflikt, og får vi som voksne formået at skabe et trygt rum, som barnet kan træde ind i, når konflikten er slut.
Og gør vi ikke det, så er vi også over i det, der er den usunde konflikt. Så jeg starter bare med at tale ind i det her med de uforløste konflikter. Og der kan man sige, at det er der, hvor en konflikt den bliver ved med at køre i ring. Altså når vi igen og igen og igen oplever os selv sige de samme ting, gøre de samme ting, så er det på en eller anden måde et tegn på, at vi i hvert fald skal til at gøre noget andet. Og på en måde så siger det jo lidt sig selv, så jeg tænker heller ikke, at det er det punkt, vi skal bruge mest tid på at snakke om. Men det er vigtigt at kigge på, fordi det er også ofte der, hvor vi bliver rigtig frustreret, fordi vi begynder at blive, nu sker det igen, og det sker igen, og vi kommer til at føle os magtesløse, og vi oplever, at børnenes adfærd ikke ændrer sig, uanset hvor meget vi prøver at gå til dem, og det kan gøre os enormt frustreret, og så går det i hårdknude. Og ofte når vi lander i de der konflikter, der kører i ring, så har vi det faktisk også med meget hurtigere at komme derned, hvor vi bliver ramt i det der frustrerer os. Altså så vi som forældre har også ofte en tendens til, når vi er i de der konflikter, der kører i ring, at blive meget hurtigere ramt ind i konflikterne. Og selv blive meget hurtigere vrede. Ofte er det sådan, at vi trækker på noget automatiseret, når vi er i de der gentagne konflikter. Så det at begynde at have en idé om, hvad kan vi gøre anderledes ind i en konflikt, når vi lander på det sted. Jeg kommer mere ind på det om lidt. Så det punkt, jeg tænker, det tapper ind i de næste 2 punkter. Det næste punkt, det er det her, der hedder adfærd og følelser. Når vi lander i en svær konflikt med vores børn, så har vi det ofte med at gå til vores børns adfærd. Altså vi bliver frustreret over en handling eller noget vores barn gør. Og det som vi ofte ikke får tappet ind i, det er det følelsesmæssige lag. Det der er, skal man sige, problemet, når vi snakker adfærd og følelser, det er, at vi kan ikke regulere adfærd. Vi kan ikke ændre adfærd, hvis vores barn er ramt i et følelsesmæssigt lag ind i noget svært, fordi den del af hjernen, vores barn bruger til at forstå sin egen adfærd, se sig selv udefra, have et blik på og gå over broen og forstå den andens perspektiv, altså alle de der ting, den del af hjernen, et barn bruger på at regulere sin adfærd, altså alt hvad der handler om tankeaktivitet, den del klapper fra, hvis vores barn er ramt i noget følelsesmæssigt, og ikke føler sig mødt på det sted. Så det første vi er nødt til at gøre, når vi er i en konflikt med et barn, det er at gå ind i det følelsesmæssige og møde barnet der. Og så på den måde få skabt noget tryghed, en forbindelse, som regulerer barnet tilbage til at kunne aktivere den tænkende del af hjernen. Så går vi til adfærd, før vi går til følelserne, så vil vi rigtig tit opleve, at vi bomber hovederne sammen. Jeg vil prøve at komme med et par eksempler. Så sent som i dag talte jeg med en veninde, som har en dreng på, jeg tror han er 14, og han kommer hjem fra skole, og han er super frustreret over, at han er blevet sat til en projektopgave, og han forstår ikke opgaven. Og det som læreren gør selvfølgelig, er jo at prøve at forklare ham, hvordan han skal gå til opgaven. Da han så kommer hjem og siger til min venindes mor her, eller min veninde, som er hans mor, at hjælp mig, så har hun 2 veje, hun kan gå. Enten så kan hun sætte sig ned og forklare ham det samme, som læreren gør. Du skal gøre sådan og sådan og sådan, når du skriver den her opgave, og du går til det på den måde, og så kan hun starte op i det logiske. Men lige nu, der er han ramt, han er frustreret, han er vred, han er ked af det, han føler ikke, han kan finde ud af det. Han har alt muligt svært følelsesmæssigt på spil, og det vil altså sige, at den del, hun vil tappe ind i hos ham, den er klappet fra. Så det havde ikke haft nogen effekt i bedste fald. I værste fald, så havde det fået dem længere fra hinanden. Han var blevet endnu mere frustreret. Det havde gjort, at den del havde været endnu dårligere fungerende, og det havde fået ham meget længere ned i det, man kalder reptilhjernen, der hvor der faktisk ikke er noget tankeaktivitet, men alt er reaktion. Det er også sådan, det er for os voksne. Det hun så gør, det er, at hun går ind, og så lægger hun en arm på skulderen af ham, og så siger hun, kom lige med ind i stuen, og så laver hun en kop kaffe og et stykke knækbrød og lidt ost. Sult kan for eksempel også være sådan en ting, hvor vi faktisk kan være med til at hjælpe vores børn rigtig langt ret hurtigt, fordi når de er sultne, så er der heller ikke ret langt ned til den handlende del af hjernen, eller reaktive del af hjernen, og der hvor den tænkende del slår fra. Fordi hernede i den tænkende del, det er også dernede appetitten bor.
Det er overlevelse. Nå, men det hun gør, det er, at hun tager en hånd på hans skulder, og hun får ham med ind i stuen, laver en kop kaffe, sætter sig ned med ham, og så sidder de der og kigger hinanden i øjnene, og hun er selv i ro. Så hun får sagt til ham ind i det her, hvor de sidder og hygger sig med hinanden, og han er selvfølgelig stadigvæk frustreret, men hun får sagt til ham, så fortæl mig lige, hvad er det egentlig, der sker? Og så der kommer der ro på ham. Og så kan de begynde at snakke om, hvor frustrerende den her opgave den er at sidde med, hvor svært han synes det er, hvor hans egen ord, hvor dum han kan komme til at føle sig, og det viser sig i virkeligheden, at det at sidde med sådan en her projektopgave for ham er enormt sårbart. Og hvis hun var gået til ham ved bare at sige, jamen det skal du gøre på den her måde, og den her måde, og den her måde, men så havde det tilføjet yderligere til den der følelse af ikke at slå til. For han er et sted lige nu, hvor han kan ikke finde ud af det. Så når han kommer hjem og siger, mor hjælp mig med den her projektopgave, så siger han egentlig ikke, hjælp mig med at finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre. Han siger, hjælp mig med at regulere mig selv, så jeg kan genetablere en forbindelse til den der kognitive hjernedel. Og når først den forbindelse er der, så ved han faktisk godt selv, hvad det er, han skal. Så det er et eksempel hos et lidt større barn på, hvordan vi kan gå med ind i det følelsesmæssige. Hjælpe dem til at regulere de følelser, der er på spil, som er med til at gøre, at den der tænkende del, den står fra. Når den tænkende del står fra, så er de reaktive. De går ind og smækker med døren, de fik tale med os, eller de trækker sig, eller de går i kamp, og de bliver vrede. Der sker alt muligt ind i det. Og når vi er reaktive, så har vi brug for at blive mødt på et følelsesniveau. Så det var et eksempel. Jeg ved, nogen af jer, der sidder og kigger med, har også børn i den lidt større aldersgruppe. Så måske så kan det her eksempel give mening, fordi i mange af de mails, jeg sender ud, og i mange af de, også i det kursus, jeg i øjeblikket har til salg, der taler jeg ofte med eksempler ind hos nogle lidt mindre børn. Hvis det giver mening hos nogen af jer, så må I meget gerne lige sende en eller anden lille emoji eller et eller andet. Og hvis det ikke giver mening, så må I også godt lige indikere det, fordi så kan det godt være, at der er noget, der er brug for at blive uddybet. Og hvis I har nogle spørgsmål til det, så skal I endelig også bare skrive det. Hvor godt, Lars. Det er jeg glad for. Fedt. Okay. Så jeg kan også prøve at komme med et eksempel på måske søskende. Fordi der sker også tit noget med vores søskende, når de er i konflikter, hvis vi har søskendebørn. Hvor at vi som forældre ofte går direkte til bedet og starter med, altså det man kan kalde at agere dommer over en konflikt. Hvis den ene driller for meget, eller den anden er hurtig til at slå, eller reagerer ved at komme til at råbe af en søskende, eller hvad ved jeg, så kan vi hurtigt gå ind og sige, hey, der var det dig, der gjorde det der, det er ikke okay, sådan der må man ikke gøre. Og så går vi igen direkte til adfærden. Og ja, der er noget adfærd, som vi godt må påtale, og som vi godt må rette på og sige, hey, man kan være vred på mange måder, men jeg vil ikke have, at du slår. Altså, så det er ikke fordi, at vi ikke må sige fra over for adfærd, vi ikke vil se. Men hvis vi starter med at gå direkte derhen, så ender vi tit et sted med vores børn, hvor det første vores børn, de kommer til at tænke det er, så er det også bare mig, der er forkert. Eller de har svært ved overhovedet at høre det, fordi de kommer til at føle sig angrebet, misforstået, ikke forstået, ikke set ind i det der følelseslag, som de har brug for overhovedet kunne aktivere den del af hjernen, der tænker, når jeg slår en anden, så gør det faktisk ondt. Og det er også derfor, at tit, når så en konflikt den er overstået, så kan der gå 5, 10, 20 minutter, og så kan man nogle gange sidde med et barn, der er enormt ked af det, de har gjort. Det er, når den hjernedel, den bliver reaktiveret, så kan vi lige pludselig begynde at tænke over Gud. Og faktisk kan vi også tit genkende det som voksne, ikke? At vi som voksne kan være i en konflikt. Jeg ser det tit som parterapeut, hvor voksne kan være i en konflikt med hinanden, og så sidder man tilbage bagefter og tænker, jamen jeg mente det jo heller ikke, da jeg sagde sådan og sådan, men jeg var virkelig bare vred. Altså klappen går simpelthen ned, og så får man sagt og gjort ting, man fortryder. Det gør søskende også med sig selv, og en god måde at gå til en søskende på, for ikke at tappe ind i forkerthedsfølelsen, men for at styrke oplevelsen hos barnet af, hvad der er rigtigt og forkert, det er faktisk i stedet for at sige, hey hov, og nu slog du, og det var forkert, så kan det være at sige, og jeg kan se på dig lige nu,
hvor der er kommet ro på dig, at du faktisk ligner ikke en, der har det særlig rart med det, der skete. Altså, og så møde dem i den fortrydelse og den ærgerlighed over det, og tabe ind i det følelsesmæssige, i stedet for at påtale adfærden. Igen, så hvis det giver mening, så må I meget gerne skrive det. Hvis det ikke gør, så skriv det også, for jeg vil rigtig gerne uddybe, hvis der er behov for det. Og den lægger selvfølgelig, så der går det lidt tid, før de der svar går igennem, men jeg bliver rigtig glad for at få dem. Så det er en sjov måde at kommunikere på, når man sidder sådan her. Men et sidste eksempel, jeg også vil prøve at komme med ind i det her, det er sådan helt ind i småbørn. Så jeg har alle jer, der sidder med her, I er på min mailliste, det vil sige, I har på et eller andet tidspunkt modtaget en lille e-bog omkring konflikthåndtering. Der skriver jeg også noget omkring det her med, hvordan den del af hjernen klapper fra. Tak mig, Britt. Det er jeg glad for at høre. Det giver god mening, skriver du. Super godt. Godt. Men i den bog, der har jeg et eksempel. Måske har I læst bogen, hvis I ikke har, så gør det virkelig heller ikke noget. Men, så jeg fortæller det lige igen, for en sikkerheds skyld. Men i den bog, der er der et eksempel på en episode, jeg har med mit eget barn. Og Maj-Britt, du skriver, det er også ny viden desværre. Ved du hvad, det er aldrig for sent, virkelig, og vi kan nå at gøre så meget med det her. Jeg vidste det heller ikke med min første. Det er også noget, jeg har måttet lære over tid. Og også Maria skriver også her, yes, samme her. Jeg måtte også lære det. Katrine skriver, rigtig gode eksempler, men hvad gør man, hvis man ikke kan komme over den mur, hvor barnet er sur, for eksempel råber, og man kan ikke snakke dem til ro? Det kan jo være meget forskelligt, men jeg har faktisk noget om det lidt længere nede, fordi det er jo, selvfølgelig er det individuelt, men der er nogle gange også nogle ting, som kan være lidt generelle. Nogle børn kan faktisk have brug for, at vi lige trækker os fra dem, sådan så de kan få ro til hjernen, til nervesystemet, til selv at gå ind og regulere noget af det, der er. Og det, der så bliver vigtigt, og det kommer jeg ind på her i det næste punkt, det er, at vi får skabt et rum, som er trygt, som barnet kan vende tilbage til. Det kommer jeg ind på om lidt, Katrine, meget mere detaljeret. Og Louise, du skriver, at det giver så god mening og er meget interessant. Det er jeg glad for. Tak for jeres tilbagemeldinger. Det gør det dejligt nemt at vide, at det giver mening for jer, så fortsætter vi. Men man kan sige, et sidste eksempel, det er det her, jeg har selv mit eget 3-årige barn, som på det her tidspunkt, tror hun er 3 år, sådan som jeg husker det. Og vi skal op ad trappen, og hun er træt, og hun er sur, og hun er vred, og hun overgår det ikke, og hun vil gerne bæres, og jeg har 1000 poser, og vil egentlig også godt have, at hun går selv. Vi kommer hjem efter en lang dag i institution. Fordi det er sådan med konflikter, vi skal ikke undgå dem. Altså vi skal ikke gøre det, vores børn beder os om hele tiden, for at komme væk fra konflikterne. Vi skal bare have redskaberne og viden i forhold til, hvordan vi håndterer dem på den bedste måde. Fordi konflikterne må gerne være der, og det er også derfor det her webinar hedder den sunde og den usunde konflikt. Det er netop fordi konflikterne skal være der. Vi skal have dem, hvor vi hver eneste gang vi håndterer en konflikt rigtigt, så giver vi vores børn en erfaring med at regulere følelser og mødes ind i noget, der er svært, at tale om det, der er, og forstå sig selv på nye måder, ind i det følelsesmæssige, ind i deres adfærd, og forstå den anden på nye måder. Altså der er så meget guld for vores børn at hente i konflikter. Så vi skal have konflikter. Vi skal bare have de rigtige konflikter. I hvert fald flest af dem. Og så er det også okay, der er noget af det andet. Fordi sådan er livet også. Det er bøvlet og svært, og det er helt fantastisk, og vi skal kunne navigere i det hele. Men man kan sige, i hvert fald så havde jeg den her episode, og hun sidder på trappen, og hun begynder at græde. Jeg har en masse varer, alt muligt, jeg skal bære op. Så jeg får sagt til hende, ved du hvad, skat, jeg går lige op med de her ting. Jeg kommer ned og henter dig igen om et øjeblik. Og jeg går op, og så bliver hun rigtig ked af det, så jeg stiller hurtigt varerne frem og løber ned. Og det jeg gør, det er, at jeg sætter mig ved siden af hende på trappen, og så siger jeg, kan virkelig godt se, at du er træt i benene, og du orker ikke mere. Nu sidder vi her, og så holder vi en pause sammen. Og så sidder vi der lidt, og på et tidspunkt, der bliver det kedeligt. Og hun rejser sig op, og så kan vi stille og roligt gå op sammen. Men det er bare lige i stedet for at
begynde at rette på, at komme nu, og dine ben er stærke, og du kan godt. Det kan vi selvfølgelig godt sige, men først er vi lige nødt til at møde det der følelsesmæssige sted inde i hende, som på en eller anden måde er dysreguleret. Og så bare det nogle gange at give ordene for, hvad det er, der sker på indersiden. Okay, lige nu er du træt, og du har brug for lige at få ro på benene, og så går vi sammen, når du er klar. Så bliver hun faktisk klar helt selv. Og et sidste eksempel, jeg vil komme med, det er et eksempel, jeg har fra et barn, der er i en skilsmissefamilie, hvor at hver eneste gang, at hun skal hjem til sin far, så har mor en konflikt. Og de der konflikter, der er vi tilbage i det der med konflikter, der er uforløste, som bliver ved med at udspille sig. Og det er det med at prøve på en eller anden måde at finde ud af, hvad er det, der ligger nedenunder den her konflikt, som barnet i virkeligheden har brug for hjælp til på en eller anden måde at få reguleret og blive set i. Og jeg tænker, hun har været en 4-5 år på det her tidspunkt, det her barn, og det der sker, det er, at der er tøjkonflikter og alt muligt andet, og en mor, der har travlt og skal hurtigt ud af døren, og frustrationer og diskussioner. Og det ender i en dag et sted, hvor den der mor, hun får blik for, Gud, når de her konflikter sker, så er det altid på overleveringsdage. Så hun sætter sig ned, og så får hun sagt til sit barn, hey, jeg lægger mærke til, at hver gang du skal hjem til din far, så er der konflikter imellem os om morgenen. Så begynder vi at skændes om tøjet. Er det i virkeligheden, fordi du synes, det er svært at sige farvel til mig? Og så kan det fortælling om det her barn, som bare knækker fuldstændig sammen og siger, ja, jeg synes, det er så svært, jeg savner dig. Og så kan de snakke om det, og de konflikter har ikke været der siden. Til gengæld så kan de tale om, hver gang hun skal hjem til sin far, hvordan er det nu, det her med at savne, og jeg glæder mig også sådan, til du kommer hjem igen, og så videre. Men det der med nogle gange bare at komme helt nedenunder, hvad det er, der bliver ved med at udspille sig igen og igen, og virkelig give barnet et sprog for det, der sker på indersiden, det kan have en enorm forløsende effekt, og det i stedet for at konflikten flytter dem fra hinanden, fordi de diskuterer tøj og konflikter, og hvor meget vi skændes hver gang, og bum bum, så bringer det dem jo sammen, fordi nu er der noget følelsesmæssigt, et lag, de kan være sammen om at dele. Det regulerer, det gør tryg, det giver en oplevelse af at være forbundet, og det er det, vi gerne vil have ind i den sunde konflikt. Det er en følelse af, at vi kan være uenige, vi kan være kede af det, vi kan være vrede, og så kan vi samtidig forbinde os med hinanden. Hvis det giver mening, så må I gerne lige skrive det, og hvis der er noget, I har brug for lige at få uddybet, så må I også gerne skrive det. Godt. Okay. Jeg venter lige at se, om der kommer noget, fordi der er det her lag på de her 15 sekunder. Og hvis ikke, så går jeg også bare videre. Så tænker jeg, at det må være, fordi der ikke er nogen spørgsmål i forhold til at forstå det bedre. Så fint. Tusind tak, SS. Og Katrine sender et lille hjerte. Tak for det. Godt. Okay. Det næste, det var så det her, Katrine, hvor du skriver, hvad gør man, hvis man ikke kan komme? Og igen, Maj-Britt, det giver super god mening. Er helt rørt faktisk. Hvor dejligt. Tak for den tilbagemelding. Det næste, det er det her med, Katrine, du skriver, hvad gør man, hvis man ikke kan komme over den mur? Og Peter og Maria skriver også, det giver super meget mening, men det stiller virkelig krav, siger du, Peter, til min fantasi og empati i en konfliktfyldt situation, hvor mit overskud måske er mangelfuldt. Ja, det er ikke nemt. Velkommen i klubben. Det er virkelig ikke nemt at være forældre. Der ligger så meget, vi skal kunne. Det gode er, og det er noget af det, som jeg kommer ind på lige om lidt, det er, at det lykkes ikke altid. Altså alt det, jeg sidder og snakker om lige nu, det er jo best case scenario, og det er tænkt ind i situationer, hvor vi ikke har handletvang, og hvor vi ikke er presset og trætte, og selv er ramt i øvrigt et sted, hvor vores kognitive hjernedel også klapper fra, for det er jo også det, der sker, og nervesystemer smitter. Altså, og så på den måde, så sker der også det, at tit, hvis den ene, og det kan være barnet eller den voksne, hvis den ene er ramt, så er den anden også tit ramt. Så det, som vi så også kommer ind på nu, som er
en af de bedste værktøjer, vi forældre vi kan tilegne os, som handler om os selv, det er selvregulering. Jo mere vi evner at kunne regulere os selv, jo bedre rustet er vi til at kunne stå i de her konfliktfyldte situationer med vores børn. Det næste, det er, og lige tilbage til Katrine, du siger, hvad gør man, hvis man ikke kan komme over den mur, hvor barnet er sur, for eksempel råber, og man ikke kan snakke dem til ro. Og noget af det, som det næste punkt, det er, jamen, nogen selvregulering og ansvar. Altså, hvem er det, der har ansvaret for konflikten? Hvem er det, der har ansvaret for, at når konflikten slutter, så kan vi finde hinanden igen? Fordi nogle gange, så lander vi i konflikter, hvor vi virkelig går skævt af hinanden, og hvor det kører op i en spids, og hvor det er rigtig, rigtig svært. Det er der ikke noget usædvanligt i. Og især hvis vi lige tænker på, at vi så er 2 hjernedele, der mødes helt nede på sådan et reaktivt reptilniveau, hvor den kognitive del er slået fra, så har vi heller ikke super meget at rutte med. Så det sker, og nogle gange så opdager vi først, at det sker, når vi står midt i det, eller når det er overstået. Så har vi muligheden for på den anden side, fordi det indikerer også noget ind i den sunde konflikt, at vi har muligheden for på den anden side, og så at være den, der går tilbage og sørger for at samle op og tage ansvar. Fordi det, der helst ikke må ske for meget, det er, at barnet har en følelse af, at han eller hun skal ind og lave et overarbejde for at reetablere den gode forbindelse. Så det vil sige, at jeg taler rigtig tit med forældre i det her rum om børn, som trækker sig ind på deres værelse, og som har brug for nogle gange faktisk at være alene og lige regulere ned. Det, der er så vigtigt, det er, at de ved, at når de så kommer ud igen, så er der en god stemning og et trygt rum at vende tilbage til. Og så er det også der, hvor det første vi gør, når et barn vender tilbage efter en konflikt, eller vi selv vender tilbage til barnet efter en konflikt, det er ikke at gå på adfærden. Fordi så er vi igen tilbage ind i talesættelsen af forkertheden, men det er at gå ind i følelsen og sige, hold da op, der blev det godt nok svært imellem os. Kom lige herover, jeg kan stadig godt lide dig. Altså på en eller anden måde få reetableret den der tryghed og den trygge forbindelse, sådan så at barnet ikke har ansvaret for at skal gøre mor eller far glad, sådan så vi igen kan have det godt med hinanden. Fordi det ansvar lander som en følelse af skyld hos barnet, og hvis det så heller ikke lykkes, så er det virkelig sårbart. Så det, at vi som de voksne har fokus på, at man alle konflikter vi kan gå skævt af hinanden, vi kan lande skævt, det kan blive rigtig svært og bøvlet, når konflikten står på. Det overlever vi alle sammen, og det skal nok gå, hvis så vi som voksne er i stand til det her med at tage ansvar for at reetablere den gode stemning, og få genskabt trygheden og forbindelsen imellem os selv og barnet. Så det er noget med, at når så barnet går ind på værelset, eller vi nogle gange også skal sige, ved du hvad, jeg kan simpelthen mærke, at det bliver for svært nu, jeg får brug for en lille pause, men jeg skal nok vende tilbage. Altså kan vi trække os, trække vejret, regulere det, der sker indeni, og så kan vi vende tilbage et sted fra, hvor barnet kan tappe ind i noget hos os, der føles kærligt og trygt og ansvarsfuldt fra den voksne side af. Jeg ved ikke, om det giver mening, men det er også en del af det, jeg fortæller jer det her, det er jo også at gøre jer opmærksom på, at konflikter ender nogle gange skævt. Det er ikke fatalt. Vi kan godt rette op på det efter konflikten, men vi retter op på det ved at sige undskyld, uden at sætte et men på. Vi retter op på det ved at tale om vores egen hår. Der blev jeg godt nok vred, og jeg kan godt forstå, hvis det gjorde dig forskrækket. Og kunne mærke, at du også blev rigtig vred på mig. Og vi kan rette op på det ved at skabe en god stemning indeni og omkring os selv, som barnet kan vende tilbage til, når han eller hun er klar. Og det er, kan man sige, noget af det, der er med til at indikere den sunde konflikt. Det er, at vi ikke bliver hængende i det, der er svært som voksne, og så kommer børnene på overarbejde og skal redde ting ud over hos os. Og det er også en rigtig god måde at gå forrest ind i det og vise et rigtig godt eksempel over for vores børn ind i, at vi kan godt blive vrede, vi kan godt være ramte, vi kan også godt tale om det bagefter, og vi kan også godt regulere det sted inde i os selv. Okay, så bare lige et heads up fra jer af vil være rigtig dejligt i forhold til at høre, bare giver det mening.
Eller er der noget, der kunne stå tilbage, eller noget, hvor I står tilbage og tænker, godt nok, hvad ved jeg. Godt, Maria skriver, tak for i dag, jeg hopper videre, men lytter til resten af webinaret senere på dagen. Super god input. Jeg kan genkende mig selv i mange af situationerne. Tak, Maria, for din feedback, og du må endelig følge med via linket senere. Og tak for i dag, Maria. På gensyn. Og Maj-Britt, du skriver, at det er rigtig brugbart, og SS skriver tak. Tak for det. Godt, så går vi videre. Så man kan sige, for at tappe lidt videre ind i det her med selvregulering og ansvar, så vil jeg også sige lidt om, nogle børn, de kan have rigtig meget brug for trøst og hjælp til at regulere sig selv. Altså de har virkelig lyst til, at man er der og krammer og alt muligt. Der er altså også nogle børn, som simpelthen kan være så overstimulerede, at de har brug for ro for at få reguleret deres system og vende tilbage. Og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det er okay, at et barn går ind på værelset, og lidt af en øjenåbner, Maj-Britt. Det er godt at høre. Men der er det, at det er okay, at nogen går ind på værelset. Børn kan have brug for at gå ind på værelset og være for sig selv. Det, der er vigtigt, det er, at vi får sagt til dem, når de gør det. Godt, så ved du, så er jeg her klar til at tage imod dig, når du vil vende tilbage. Altså, så det ikke er, jeg trækker mig, og så sidder jeg derinde, og så ved jeg ikke, om vi er uvenner eller gode venner, om du er sur eller glad. Og vi kan også gå ind og banke på og lige sige, du skal bare lige vide, jeg venter på dig herude, jeg er her, når du er klar. Når så barnet vender tilbage, så tilbage til ikke at snakke ind i adfærden. Du gjorde, du sagde, jeg var, men at huske, at det er følelserne, som vi skal have fat på. Camilla skriver, det giver god mening, jeg elsker din måde at forklare på. Tak Camilla. Og Karen siger, det giver bestemt mening, men er svært at etablere med et barn med en diagnose, Asperger, som reagerer meget voldsomt. Ja, det er det. Og så siger Louise, den tager jeg lige om lidt, for bare lige at sige, Karen, ofte er det sådan, at børn, der kan have de her diagnoser, det er faktisk børn, der kan have brug for at få lov til at trække sig og få ro, fordi deres nervesystem bliver så overstimuleret. Og hvis vi så bliver ved med at snakke med dem og sætte følelser på at gøre alt muligt, så øger det til den overstimulering og gør faktisk nogle gange, at det kan blive meget sværere. Så det er også igen tilbage til at skabe det trygge rum, som barnet kan vende tilbage til, når de har fået ro på deres system. Jeg har hørt om børn, der gemmer sig i skabe og lukker ned med dyner og pakker sig væk, fordi det bliver så sårbart og svært at være i, når det der nervesystem, det bare står, alle tråde adgange er åbne. Og for nogen vil det faktisk være hjælpsomt at få lov at trække sig og have noget ro. Og der har jeg mødt forældre, også voksne, til voksne børn, jeg har snakket med i dag, hvor de voksne børn har været rigtig gode til at kunne give nogle ord for, hvad det egentlig er, de havde brug for. Hvor de siger, det blev så voldsomt, og der var så meget snak, og hvor forældrene sidder tilbage med en følelse, hvis jeg ikke kan få lov at trøste, så kan jeg ikke være en særlig god mor eller far, fordi det jeg har intuitivt mest lyst til, det vil jo være at tage mit barn op, så når mit barn trækker sig, hvad sker der så med vores forbindelse? Og det er der, hvor det at vende tilbage til det trygge rum er et enormt godt værktøj. Så det er okay, at nogle børn kan have brug for at trække sig, og andre kan have brug for et kram, og nogle kan have brug for en masse ord. Det hele handler om regulering. Louise, du skriver, jeg synes selv, jeg er god til at få repareret efter en konflikt, men jeg oplever, at min søn på 8 selv siger, det var mig, der gjorde dig sur, jeg er også en dum søn. Det er jo i princippet hans skyld, ja, men jeg vil ikke have, at han skal tage det på sig. Har du et råd til denne eller lignende situation? Og hvor er det bare et godt eksempel, Louise, fordi det er jo lige præcis det, når vi snakker om, hvem der tager ansvaret eller skylden for konflikten på sig. Og det vil børn automatisk gøre, det er ikke usædvanligt. Men mit råd, det vil være at sige, altså at tale med barnet om, uanset hvad du gør, så er det mig, der er den voksne. Så det er altid mig, der har ansvaret for, at vi to ikke lander der. Så handler det om ansvar og ikke om skyld. Og det er altid mig, der har ansvaret for, at det bliver godt imellem os igen. Og så fortæller han, at han virkelig er en dejlig dreng, og at du stadigvæk virkelig godt kan lide ham. Sådan vil jeg gribe det an.
Karen, du skriver, det giver mening, at et Asperger-barn måske skal have lidt længere ro og trække sig. Ja, og så at han har det trygge rum at vende tilbage til. Så han ved, at når han kommer ud, så er der ikke vrede og alt muligt andet, der skal repareres, men så er der åbne og kærlige arme. Og Louise, tak. Selv tak. Okay. Så jeg tror, vi er igennem dagens program. Og jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål tilbage, som I har noget, I har brug for at få svar på. Og som sagt, I er også velkommen til, hvis der dukker noget op i stil med de her spørgsmål, I har her, og sende mig en mail, hvis det dukker op lidt senere. Også til jer, der lytter med senere, at der lige pludselig kan opstå sådan en, gud, hvad med det her, kunne man gøre noget andet, eller hvad ved jeg. Og så en kort mail, og så vil jeg rigtig gerne også give et svar på den måde, der hvor vi ikke kan gøre det her, kan man sige. Ja, og så hvis ikke der er flere spørgsmål til jer, der er med, så er det med søskendekonflikt, kan du uddybe dette? Jamen det vil jeg rigtig gerne. En af de steder, hvor vi går rigtig meget, det er Camilla, der spørger. En af de steder, hvor vi går rigtig meget til vores børns adfærd, det er der, hvor de kommer i konflikt med deres søskende. Fordi der kan vi hurtigt udefra stå og kigge ind, og så kan vi se, nu opstår der en konflikt, du gjorde sådan, du gjorde sådan, og helt moralsk set, så er det her rigtigt, og det her er forkert. Eller det var en meget voldsom reaktion at slå din lillesøster, fordi hun tog din bamse, du kunne godt bare have brugt dine ord. Eller. Så vi går lynhurtigt over og begynder at adfærdsregulere, når der er søskende konflikter. Det er for mange forældre det første go-to-sted. Det der sker ind i det er at børnene kan komme til at føle sig forkerte. Men det der også sker, det er, at når søskende er i konflikt, og særligt børn, så er de meget tit ramt, altså nede i den her nederste hjernedel, hvor den kognitive del er klappet fra. Så det første vi skal, før vi overhovedet kan snakke logik og fornuft med et barn, det er at reetablere tryghed og følelsesregulere, så vi får reetableret den kognitive hjernedel. Når den kognitive hjernedel den er etableret, så kan vi begynde at forvente ud fra en vis alder selvfølgelig, 3., 4., 5. klasse først i virkeligheden, men det er ret sent, børn skal kunne det her. Men så kan vi begynde at forvente, at de kan sætte sig ned og sige, nå ja, okay, jeg kan godt se, når jeg slår, så gør det ondt på den, eller så sker der det, eller at hun ikke gjorde det af en ond hens. Altså, hvad det er, vi gerne vil have dem til at forstå. Men før vi kan få dem til at forstå noget, så er vi nødt til først at mødes nede i det følelsesmæssige niveau, fordi det er dernede, vi kan gøre dem trygge og reguleret nok, til de overhovedet kan klappe op for den del af hjernen, der begynder at udvise forståelse. Så når vi hjælper søskende i konflikter, så er det en rigtig god idé at forsøge at gå væk fra det, der handler om adfærd, og så over i det, der handler om følelser. Okay, så jeg kan se, at når det her sker, lille søster tager din bamse, så bliver du rigtig vred. Ja, okay. Når vi møder vores børn på det sted, så kommer der ro på nervesystemet. Frontallapperne begynder at virke igen, og så kan vi begynde at snakke om, okay, når du bliver rigtig vred, hvad gør du så? Kunne man gøre noget andet? Så på den måde giver det mening, Camilla, i forhold til at få det uddybet. Så er der også en anden ting i forhold til søskende konflikter, det er jo det her med, uanset hvad vi oplever, hvordan vi udefra set oplever det, så står der jo 2 børn med 2 vidt forskellige oplevelser af en situation, og 2 vidt forskellige følelser, som er på spil. Og uanset hvad det er, der sker imellem dem, så har de begge 2 brug for at blive set og mødt og forstået ind i det. Også selvom at vi kan synes, at den ene reaktion virker uproportionelt voldsom, eller hvad det måtte være, uretfærdig, eller... Men begge børn har brug for at blive set. Og jo mere vi ser dem, jo mere de føler sig set, hver især ind i det, der er på spil imellem dem, jo nemmere er det faktisk for dem at få et rigtig godt forhold til hinanden. For så kommer det ikke til at handle om, hvem der gjorde hvad rigtigt eller forkert. Så, og også med søskende børn, vi har et meget effektivt sted, vi kan øve os på det her. Og så siger Katrine,
Mine tvillingedrenge på 4 har udfordringer med at udtrykke følelser, men tendens til at slå eller sige grimme ord til en. Har du nogen gode råd? Yes, okay. Og det første jeg vil sige, det er, at hvis de bare er 4, så er det helt normalt. Altså, så det er det første sted. Og ja, så vil jeg sige, et godt råd vil måske være, at du giver dem ordene for det. At du får sagt, hov, nu kan jeg se, du bliver vred. Så kommer du til at sige sådan, hov, nu kan jeg se, det her, det sker over hos dig. Eller kig på dem, der er et spejl udefra. Jo mere du gør det, jo bedre begynder de at forstå sig selv. Så hver gang der er en udefra, der kigger på mig, så får jeg et blik på mig selv. Og så hvis jeg mærker vrede, udtrykker vrede, og min mor sætter ord på den for mig, så begynder jeg at lægge den på en hylde, og det er sådan her, det føles at være vred. Så det at lære at udtrykke følelser er i høj grad at få dem serveret, få ordene serveret for det, vi selv mærker indeni. Så, hvor kan jeg se, du er vred lige nu, så tramper du i gulvet. Eller så siger du så noget, eller hvad det må være. Men giv hele tiden de der følelser ord. Navngiv de tilstande, som du forestiller dig, der må være på spil hos dit barn. Og så stille og roligt, så begynder de at lære det. Og Maj-Britt, du spørger, hvor var det, man kunne se det igen? Og jeg gør det, når vi er færdige her. Så gemmer jeg den her video, og så sender jeg den ud på en mail. Og til alle jer, der er med, så ved jeg, at I er på min liste. Så jeg sender det ud på en mail, og så kan I tilgå det link de næste 48 timer. Så hvis I vil se det igen, så har I fri adgang i de næste 2 døgn. I skal bare tænde jeres mail, og hvis ikke I får en mail, så tjekke jeres spam. Og hvis ikke I har noget liggende, så kan I bare skrive, så skal jeg nok sende det til jer igen. Og Camilla, du skriver ja til, om det giver mening, og Katrine, du skriver 1000 tak. Selv tak. Dejligt. Jeg er så glad for jeres spørgsmål. Det er virkelig skønt at opleve, at I er så deltagende. Det er fedt. Jeg vil sige, nu er I jo på min mailliste, så I ved det, at jeg er jo i fuld gang i øjeblikket, hvor jeg er i gang med at sætte det her kursus, som jeg har til sådan en introduktionskampagne, jeg kører i øjeblikket, fordi det er første gang, jeg sender det ud. Og til jer, som ikke vil høre mere om det kursus, så er I meget velkomne til at logge af herfra, for jeg tænker, at jeg lige vil bruge 5 minutter på at fortælle lidt om det. Og så hvis I logger af, så vil jeg bare sige tak for nu. Det har virkelig været en fornøjelse at se, at der er så mange med. Og jeg håber også, at I vil komme med næste gang, jeg holder et lille webinar i samme stil. Og så til jer, der stadig er her, så kan jeg fortælle, at det er det her kursus, som hedder Kistemodellen, som handler om kærlig konflikthåndtering med børn. Og det, som kurset omhandler, det er tak for i dag, Lars. Jeg er glad for, at du har været med. Fedt. Tak, Lars skriver tak for i dag. Fantastiske gode eksempler. Tak. Selv tak. Og forhåbentlig på gensyn. Godt. Og tilbage til det her kursusforløb. Jamen så er det, som kurset omhandler, det er den her kistemodel, som er en hjælp til at forstå, hvad det er, der sker på indersiden hos vores børn. Så det, man kan sige, noget af det, vi har snakket om i dag, som er at gå til vores børns følelser, og hjælpe med at regulere, og hjælpe med at, eller i første omgang, tak, Janet, selv tak, hvor dejligt, tak fra en farmor, der er med på sidelinjen, selv tak, og tak for i dag, og på gensyn forhåbentlig. Men det med at få hjælp til at forstå i første omgang, hvad er det, der sker på indersiden af vores barn, og så er det, altså man kan sige, at vi går fra kurset her, som er en what to do, og så til en how to do it, hvor jeg guider jer igennem trin for trin i forhold til, hvordan kan vi gå ind og forstå det, der sker inde i barnet, hvordan kan vi gå til det, og hvad er det, vi så skal gøre med det, når vi ved det. Så, og Louise, selv tak for i dag, og hun skriver tak for i dag, som altid kloge ord fra dig, og selv 1000 tak, og dejligt, at du var med. Godt. Så det er det, og så kurset kan, det er how to do it, og så er det også jeg åbner en Facebook-gruppe, hvor de kursister, eller de online kursister, som er med, kan komme med ind og være, og der dukker jeg op 2 gange på samme måde som i dag,
og svarer på de spørgsmål og samler ligesom det, der kan være omkring kurset, så man kunne have brug for noget hjælp til at komme lidt mere i dybden med. Så hvis I har nogle spørgsmål og så videre, når I sidder med det, så tager vi det. Selv tak, Karen, og Karen skriver tak for nu, fint webinar, og selv tak, dejligt, at du var med og på gensyn. Så der er den her Facebook-gruppe, hvor man kan komme ind og være med og få to sessioner, hvor jeg sidder sammen med jer og prøver at hjælpe jer til at komme lidt mere i dybden med at arbejde med den her model. Og så er der et arbejdshæfte og lidt forskelligt ekstra bonusmateriale, som I også kan dykke lidt ned i forhold til det. Men altså man kan sige, at kistemodellen er det værktøj, jeg har udviklet, som jeg bruger rigtig ofte med forældre i min praksis, når jeg skal hjælpe dem til det her med at tage skridtet fra at vide, at vi skal kunne gå til noget, der handler om følelser hos vores børn, og så til at opdage, hvordan vi så rent faktisk gør det. Og så hvis I skulle, lige nu er det så til en introduktionspris, fordi det er første gang, jeg sender det ud som kursus, til 499, og kampagnen kører et par dage til i morgen, og så lukker jeg for salg fra i morgen af. Så kan man komme med på et senere tidspunkt, men det bliver så til en helt anden pris. Så det tænkte jeg lige, at ville slutte af med at sige, fordi jeg også ville synes, at det kunne være virkelig fantastisk at få nogle af jer med ind i den Facebook-gruppe. Og så i det hele taget også bare få jer med på vognen ind i det her med virkelig at begynde at gå til det og regulere og hjælpe med følelser. Så afslutningsvis så vil jeg sige, at jeg læste en artikel i Zetland i går, som var virkelig god i forhold til det her med at forstå, hvorfor at det er så vigtigt, at vi kan regulere følelser hos børn. Hvad det betyder, når vi gør det i forhold til deres oplevelse af succes og det at være i livet. At følelsesregulering er den, skriver de, at det er så fantastisk superkraft, børn har brug for at kunne klare sig godt, undgå angst og depression, for at have det godt socialt, klare sig godt akademisk, og der er masser af undersøgelser, der viser det, men artiklen var bare virkelig fin. Hvis der er nogen af jer, der gerne vil have et link til den artikel, så skriv det lige i de her kommentarer, så skal jeg nok sende det med enten i en mail, ja, så sender jeg det til jer i en mail. Så skriv det her, det var en ret fin artikel. Majbrit skriver, jeg glæder mig til kurset, og Majbrit, jeg er så glad for, at du har været med på det. Jeg glæder mig virkelig også til at have dig med. Og så vil jeg sige, og Camilla skriver, ja tak. Det var fint, Camilla. Det glæder jeg mig virkelig også til at have dig med. Og meget gerne et link, tak, siger Majbrit. Godt, Camilla og Majbrit, jeg sender jer et link til den der artikel, når vi logger af her. Og til jer andre, så vil jeg sige tusind tak for i dag. Det har været en fornøjelse. Jeg er så glad for, at I har været med. Og Louise siger ja tak. Jeg sender det til dig, Louise. Og så tak for i dag, og på gensyn. Og husk, jeg sender replay ud, så hvis I vil se det, så har I mulighed for det senere. Gense det. Hej hej.